I dag er jeg hoppet i løbeskoen og taget ud i Sundby Idrætspark, hvor jeg vil give mig i kast med de vigtigste 10 sekunder til et hvert OL, nemlig 100 meter løbet, kongedisciplinen. Og hvor svært kan det egentlig være at løbe 100 meter? Hej Frederik. Hej. Det er dig, der er hurtigt på en 100 meter. Det må man sige. Jeg skal løbe mod dig i dag. Ja. Har du lige 3 gode råd eller sådan noget, så jeg lige kan blive lidt bedre? Ja, det er vigtigt med armtræk, og så høje knæ, gerne op i sådan omkring 90 grader, og så hurtigt ned på banen igen. Og så er jeg så kort tid på banen som overhovedet muligt, ikke? Ja. Og så bare frem. Og så bare livet. Lige præcis. Ja, jeg tror sgu, jeg har den. Skal vi ikke prøve? Jo. Jeg skal have noget yngre. Frederik, jeg bliver nødt til at have noget yngre.